Det er ikke så godt, det du laver. Kan man lige se, jeg kan flat, tror jeg. Kom her, Tonya. Kom her. Det er det, du magst. Kom, Tonya. Det er dreckig, mand. Jeg har swaps, Anders. Velkommen. Hej. Mine damer og herrer, værsgo at komme på scenen. Giv min hånd! Yeah! Hvis I stiller op, så kan jeg fortælle, at grunden til, at det hedder den lille sygehus, det er fordi, de altid har en diagnose, så de har det svært med. Og det har vi synes, vi skulle tage lidt pisse på, eller med alle de her diagnoser. Føles har vi det alvorligt, men alligevel synes vi også, at det kan tage lidt afslappet. Derfor hedder det et lille sygehus. Det er både patienter og læger og sygeplejersker, som I kan se. Så. Er klar? It is making me fall.